Jeg følte, at jeg skær i solen lige nu. Det var lige ved at gå galt. Og de kan springe i luften, så dem skal man nok ikke lige kaste med. Guld og hvid. Og guld og hvid. Vi skal lige tømme vandet på skoen. Hey, mit navn er Oliver. I kender mig nok fra serier som Over Grænsen eller Klassen. Og i dag, der skal jeg vise jer, hvordan man hydrodipper sko. Altså, jeg har ikke hydrodippet skide meget i mit liv, men jeg tror, det bliver meget sjovt. Det, vi skal bruge til at hydrodippe de her sko, det er selvfølgelig et par hvide sko. Så skal man bruge en masse forskellig maling. Et kar her, fordi der skal man fylde vand ned i, og så dyppe skoene i det. Og så noget malertape, så man kan tape skoene ind der, hvor man ikke vil have, at malingen ligesom skal komme hen, så det kan blive mega fedt design. Ja, og så en kniv. Og der skal jeg altså passe på derude, fordi det kan fandme godt gå galt. Men ja, jeg er snart voksen, så jeg kan godt håndtere sådan en kniv her. Vi skal vel starte med at tape skoene ind, fordi... Nej, vi skal faktisk starte med at fjerne snørebåndene. Så fik vi fjernet snørebåndene. Og det næste, vi skal gøre, det er, at vi lige skal dække den ind med tape. Jeg tænker, at jeg vil male det her stykke på skoen. Det kan også være, at jeg vælger det her. Så det vil sige, at vi skal dække alt det her af. Det er lige med at koncentrere sig lidt. Det, der skal ske nu, det er, at jeg skal til at skære selve området ud på skoen. Og det er nervepirrende. De kan gå galt. Jeg tænker, at hvis jeg kommer til at ridse i læderen, så kan det jo være, at det bliver dækket med maling. Jeg føler, at jeg skærer i solen lige nu. Jeg kan ingenting se igen det der tape. Prøv lige at se her, mand. Wow. Det var lige ved at gå galt. I forhold til, det er mit første forsøg der, ikke? Så synes jeg, det er lidt svært. Men det her ser da ikke helt skidt ud. Det er okay, det her. Kan I se det? Det skal nok holde tæt. Det er jeg helt sikker på. Efter en halvanden rulle tape og 4 timers hårdt arbejde, så blev jeg færdig med at tape skoen ind. Så lad os komme ud og hydro-dip den. Hydro-dip, let's go. Det vi har i kassen, det er en masse spraymaling i forskellige farver. Der er en lyserød, en blå. Og de kan springe i luften, så dem skal man nok ikke lige kaste med. Og en guldfarvet. En hvid og en... Og det ved jeg så ikke, hvad for en farve. Men jeg tænker noget hvid, guld og blåt, kunne det ikke? For at vi ikke skal smadre mine flotte fliser fuldstændig, så tænker jeg lige, at jeg putter en plastikpose under. Det er nok også en meget god idé, hvis I skal gøre det derhjemme. Måske vi skal starte med noget blå. Det vil man putte, man sprayer vel bare i midten. Hvorfor kommer der ikke mere? Det er sådan noget skum. Man skal lige huske at ryste den. Fandt jeg ud af. Ja. Det kan noget, det her. Ja, så sker der noget. Nu tester jeg bare lige, hvordan det kommer til at gå, fordi jeg tror ikke, det kommer til at gå særlig godt. Så jeg tager lige mine handsker på, så dypper vi altså lige stearinlys. Jo. Og så er der noget, der skal væk. Okay. Så prøver vi lige igen. Med skoen. Ja. Okay. Blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid, og guld, og hvid, og guld, og hvid. Jeg tror, vi er klar til at døbe igen. Wow. Vi skal lige tømme vandet. Men jeg glæder mig virkelig til at se resultatet. Ja, når de tørrer, der kan gå sådan 4-5 timer. Helt ærligt, så tror jeg, at når man fjerner tapen, så kan det faktisk blive okay. Det er helt klart peppet sådan en kedelig hvid sko op. Hvis I tror, I kan lave en, der er lige så flot, eller måske flottere end min, så kan I gå ind på Instagram og tage et billede af jeres hydro-dippede sko med hashtagget UltraDIY. Jeg tror ikke, I kan lave den lige så flot som min. Prøv lige at se den, mand. Wow! Skoene er blevet tørre. Prøv lige at se dem. Men jeg synes, det har været virkelig sjovt at lave dem. Og jeg håber også, at I synes, det var sjovt at se på. Så vi ses derude.